Jeg tror, at en vigtig vej til at mindske stress eller komme ud af det, er at reducere sit brug af digital teknologi så meget som muligt. Det er afsindigt svært, og det tror jeg, at det er vigtigt at være bevidst om, at det er ikke fordi, man er dum eller svag. Det er fordi, at der sidder kæmpestore konglomerater og virksomheder i Silicon Valley og har brugt milliarder og ekstremt meget tid og kæmpestore bogreoler fulde af neurovidenskabelig forskning til at finde ud af præcis, hvordan de skal designe deres gadgets, deres apps, deres platforme, så man bliver afhængig af dem. Og derfor er det er op ad bakke. Altså, det er virkelig store kræfter, man kæmper imod, når man forsøger at sige, jeg vil ikke være afhængig, jeg vil trække mig væk. Men jeg tænker, det giver lidt en styrke at vide, at det er ikke bare fordi, du er svag, det er fordi, det er virkelig nogen, der i endnu højere grad end tobaksindustrien har været interesseret i at gøre os afhængige.